er velkommen til at gå ind og tage maden, der står herinde. Så er I velkommen til at gå ind og tage noget mad at spise, og det er på klubbens vegne. Så velkommen. Det er en lidt lang og dramatisk historie, der ligger bag rejsningen af de her to haller derovre. Den første hal, som vi er på vej ud af, og som ligger oppe ved parken deroppe, er, har jeg regnet ud, ikke mindre end 97 år gammel. Den blev indviet af kronprinseparet Christian og Alexandrine i 1912. Så når vi i dag beder borgmesteren Pia Anderslev komme her, så er det bare for at sige, at vi holder ligesom niveauet i vores indvielser her. Den er så gammel og så interessant, den gamle hal her, at den er under fredning. Nu er den så overtaget af Sparta, som I ved, som er ved at istandsætte hallen, som I også kan se, og så bruger de den til atletik. Østerbro Idrætspark er et helt eget datterselskab af B93. Og vi har en selvstændig bestyrelse, som i B93 er fordragelighedens og harmoniens oase. Vi er fuldstændig sikre på, at de her nye haller vil være med til at løfte B93 tennis ind i en ny æra, og forhåbentlig føre til en stor fremgang for tennisporten, både lokalt her i Østerbro-området, men også på landsplan. Jeg ved, at klubben forventer at fortsætte sin historiske talentfabrik under de nye og de forbedrede forhold. Jeg synes, at med det udgangspunkt, vi har her, og så langt vi er kommet her, så kan vi roligt udbringe et trefoldigt leve for Østerbro Idrætspark, de nye haller, de to nye baner, der er her, og fremtiden for tennis i det hele taget og forbi 93. Et trefoldigt leve. Hurra! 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 Og så giver jeg ordet til vores borgmester. B93 er jo på mange områder en helt særlig klub, som mange gange adskiller sig fra mange andre klubber. Og en af de ting, som jeg tænkte på, da jeg så programmet for i dag, det er, at når jeg går til rejsegilder, så er det som regel med håndbajer og røde pølser. Her der får man en meget, meget lækker brunch-anretning, og bagefter så er der motion på banerne. Det er vel i bund og grund sådan, en god idrætsforening skal være. Det er vel sådan, at man sender signalet om, her er det sporten, her er det motionen, her er det samværet, også om noget sundt, der er vigtigt. Så den sunde livsstil, den hylder I. Nogen vil måske kalde jer politisk korrekte. Jeg vil bare sige, hvor er det godt gået, hvor er det dejligt, at man også kan holde rejsegilden på den her måde. Og B93 er i hvert fald med i front. Og i den her snævre kreds, så tør jeg også godt at afsløre, at sådan som politiker, så er rejsegilder noget helt særligt. Fordi det er også den dag, hvor vi kan drage et lettelsens suk. Fordi så ved vi nemlig, at byggeriet bliver til noget. Så langt skal man altså være, før at vi tør at sige, så er den ved at være der. Så vil jeg også love, at vi vender både talstærkt og forventningsfuldt tilbage, når det røde bånd skal klippes over, og hvis jeg bliver inviteret for at følge traditionen med, at det er nogen i hvert fald, så siger jeg mange tak for det, og vil meget gerne bidrage. Det kunne være, at man kunne få kronprinseparet til det. Jeg ved ikke, hvor gode forbindelserne er stadigvæk til de kongelige. Men det ser i hvert fald foreløbig rigtig godt ud, og jeg glæder mig rigtig meget over at få lov til at komme tilbage, når de to tennishaller skal indvies til efteråret. Så til alle jer på B93, så vil jeg ønske jer en rigtig god og forhåbentlig rigtig lang
udendørssæson her på jeres dejlige anlæg. Og så vil jeg slutte af med at ønske jer stort tillykke og sige tak for det. Gruppe 1 er herovre ved, det er lidt rundt. Og det stærke kor, de sidder her, er jo det anden gruppe. Tenorerne, det er nok vores stærkeste kort, det er her. Man må ligesom finde ud af, hvor man vil være, spalte sig. Og bord 4, de går lige rundt, de sang, og man kan godt sidde to og to. Og jeg skal have en enkelt, for ellers går det jo helt galt jo. Kom gruppe. Tennismand. Kom indenfor, tennismand. Kom indenfor, har du nogle bolde med til mig i dag? Jeg vil gerne sige tak til brobygger Jens for dit utrolige arbejde. Uden dig havde vi ikke stået her i dag. Den tak skal du have. Og så har I alle andre sagt alt, hvad der skulle siges. Så jeg synes bare, vi skal gå til standerhejsning. Og jeg vil egentlig gerne have, at Josie kunne hjælpe med hejseflaget. Det er sådan, at Josie har vundet bronze i DM, både i single og double. Det er det helt store kommende håb. Men skal vi ikke gå ned til flagstangen og hejseflaget, og så ud og spille med tennis? Altså det vi kan se der om bagved, det koster omkring 20 millioner kroner. Og for den gamle hand har vi fået omkring 12. Og så har vi fået donationer, en privat fra AP Møllerfonden på 3, og fra kommunen 2. Og så skal vi bruge lidt flere penge til gulv og indretning af lokalerne osv. deroppe. Så vi håber, vi kan samle resten ind. Det vi ikke kan samle ind, det er vi så nødt til at låne. Det er vi ikke så meget for, fordi det påvirker så driftsudgifterne og dermed kontingenterne. Jamen, det er jo et kvantespring for klubben. Vi har kun haft to indendørs baner, og i og med, at vi får fordoblet kapaciteten, har vi nu meget bedre muligheder for at kunne træne dels de juniorer, vi har, og dels at kunne tage mange flere juniorer ind. Vi har jo i øjeblikket 250 juniorer på venteliste, og det vil sige, at vi kan tage mange flere medlemmer ind. Samtidig er vi nu i en situation, hvor vi kan træne også om sommeren indendørs, fordi flere og flere turneringer foregår på hardcourtbaner. Og det vil sige, at vi kan nu lægge træningstimerne ind, også om sommeren på hardcore. Så det er et mega spring frem for B93.